Bare for nydelsens skyld. Nej, det er faktisk, at når det er så stejligt, og man ikke er så god form, så er jeg hurtigere ved at gå, end at løbe op i bakke. Bruger de Royal Run til at holde dem motiveret, netop for at holde en god form? Det er i hvert fald skubbe til det, når man ikke er i god form. Løbeform. Jeg dyrker andre form for motion, men løb, det er noget helt andet. Nu er det jo deres første Royal Run som dronning. Kan de mærke, nu er det jo deres første Royal Run som dronning. Hvad betyder det for dem at blive taget så hjerteligt imod? Det er ikke blevet nemmere af den årsag. Nej, det er blevet så varmt modtaget, som jeg er blevet alle årene i Royal Løb, i alle byerne, at jeg har løbet. Så det siger jeg stor tak til Kalundborg. Fantastisk folkefest i dag. Det er jo første gang, vi er lige en vand til dig. Jeg tænker på, at det er En af de frivillige, der har gjort det så godt og gjort løbet muligt. Jeg ikke fik det på bånd, men Vi har de der også til deres Super smukt. En virkelig stor naturoplevelse. Især udsigten over fjorden og op til den flotte, ældgamle, femspirede kirken. Og ja, smukt, men meget kopieret. løbes, Royal Run i dag her i Kalundborg. Hvad synes I om at løbe her i dag? Det har været en fantastisk stemning fra det jeg trådte ud af bilen og blev modtaget og vist noget om byens historie og kultur og fra Carmen til Lundberg, den gode allensmaler, som de er så stolte over. Så det har været en stor, særlig, fantastisk dag. Så mange tak til pressen. Jeg tænkte, to løs lige enkelt. jeg ved bare, hvordan oplevede de stemningen? Stemningen er helt fantastisk. Det er folk hele vejen langs ruten, som hæpper og pifter flag og råber, kom, jeg lytter så godt, og alle bliver løftet af den stemning, der er. Mange tak. Tusind tak. Meget kuperet. Fra nu af, hver eneste gang man hører Kalundborg, så tænker man på Mølle. Det er meget kuperet by. Jeg husker frasen til kommende byvandring. Smukt, men kopieret. Nu ser vi kirken. Er det sådan lige til venstre, at man faktisk vil kunne se Lundbys byste? Ja, den står til venstre for kirken, den lille indgang, der er. Og foran kirken, der ser vi jo et parterre, som er havekunst for havekunst skyld, tegnet af C.T.H. Sørensen. Var det der, at rejseholdet lavede en optagelse? Det var der, de kaldte det labyrinten. Man skal være mere end almindelig beruset for at fare vildt. Det er et geometrisk mønster. Et af de uhyggeligste afsnit af rejseholdet, hvor Nikolaj Lie Kås og Mille Lefeld tog præsten som gidsel ind i kirken. Ja. Det kan jeg ikke engang huske. Nej, det er rigtigt, men jeg gik jo også rundt og tænkte, de har da godt nok leget lidt med nogle vinkler her, for at få det til at blive hyggeligt. For hvad er der? En 1 meter høj? Det er den ikke nu, efter den er blevet fredet. Der er den blevet skåret ned til den oprindelige tænkte højde. Det er det, fiktionen kan. Dronning Mary er i gang med at uddele medaljer i Kalundborg.